Klokken er blevet 7:30, og jeg er taget til Grøndal Multicenter, hvor jeg møder Ida Bønding i Schøsler her til højre, og Anne-Christine Rosager Christensen. I to, I skulle i gang med morgentræningen nu her. Det er coronapause, og det har jo sat det hele lidt på en anden ende. Og hvis jeg nu starter med dig, Ida, hvordan ser sådan en helt almindelig dag ud for dig lige i øjeblikket? Jamen, det kommer lidt på, om det er en dag med morgentræning eller uden morgentræning, vil jeg sige. Med morgentræning, så stå op, morgenmad, hvad man ellers gør om morgenen, og så bare sidde foran computeren. Og så måske en løbetur om eftermiddagen, eller hvad det lige rækker til. Men sådan en dag med morgentræning her, der er vi begyndt bare at tage til træning, og så ellers bare sidde herude hele dagen, og så måske også få en træning med om eftermiddagen. Ja, og nu vil jeg godt spørge lidt ind til dig, fordi nu var det jo, da det hele blev lukket ned igen her, du spillede faktisk en turnering i december måned. Ja. Det var Magnus Malander, ungdomslandstræner, der havde inviteret i Odense, hvor det gik rigtig godt. Du vinder kvartfinal over til Amalie med 4-0. Ja. Du vinder semifinal mod Josefine Haagensen 4-3. Og så nappede du også lige finalen med 4-1 over til Maribo. Hvordan var det så at komme tilbage og ikke at kunne spille sådan? Jamen, det var lidt øv, fordi det gav selvfølgelig noget motivation, må man sige, og noget spille, glæde og lyst. Så det var lidt ærgerligt at komme tilbage og så ikke kunne spille. Men på den anden side var det også en fin nok måde at gå på pause på, kan man sige. Så det var sådan lidt blandet fornøjelse, men det er fedt at kunne være tilbage. Så åbningen her for dig i at kunne træne her, det er altså noget, du udnytter. Jeg kunne godt tænke mig at nørde lidt i det. Hvordan, på hvad for en måde gør du så specielt anderledes, end du ellers ville have gjort i din træning? Altså, nu her? Jeg tænker, om der er indlagt ekstra servetræning, eller hvad for nogle ting, du fokuserer på lige netop nu? Altså, det er lidt begrænset, hvor meget tid vi har, på grund af sådan halvens åbningstid, og jeg til at se en fri og sådan noget. Så prøver jeg bare at få kørt så mange sådan øvelser, og hvad vi lige kan nå. Altså, det bliver ikke så meget tid til de små detaljer og sådan noget her for tiden, fordi det er ret begrænset, hvor lang tid vi har ude i halen, i hvert fald for mig. Så det er bare, lige nu er det bare en masse sådan regelmæssige øvelser at komme i gang igen. Ja. Ja, og hvis jeg så lige går til dig, Anne-Christine her. Du gjorde det på en lidt anden måde. Jeg ved, du har et familiemedlem i risikogruppen, så du ikke... Du var for eksempel ikke med i den her turnering, så kan du fortælle os lidt om, hvordan har du gjort det? Altså, jeg har kørt en masse træning. Også da vi første gang var lukket ned, var jeg på min værelse 3 måneder og bare kørte en masse styrke. Da vi nede var i selvisolation, fordi min mor netop er i risikogruppen. Så en masse styrketræning og hvad man lige kan finde på af ting. Løbetur, slip, har man en kondicykel, cyklen, en masse på den, og ja, så har det givet lidt udfordringer i forhold til at være med til landsholdslejre og den slags, men jeg har stadig prøvet at køre på med en masse forskellige, ja, træning, servetræning. Servetræning, og den fysiske del er blevet intensiveret, kan jeg høre. Nu nævner du selv landsholdssamlinger, hvordan har I, hvad er planen der næste, i den forbindelse, har I hørt noget om næste lejr? Samlingsforbud. Vi skulle have haft en lejr her i juletiden. Men på grund af forsamlingsforbuddet har det ikke været muligt at have landsholdslejr lige nu. Nå. Det er faktisk også svært, jo. Nu ved jeg også, at Sverige har også lukket ned nu her. Så det vil sige, I spiller jo begge to i Sverige, skal jeg sige. Ida, du spiller i Division 1 Syd for Rå BTK, hvor du jo faktisk har vundet 8 ud af 11 kampe. Og hvordan er det? Er du i kontakt med din svenske klub? Der har du ikke været over at spille lang tid heller, selvfølgelig. Nej, jeg nåede kun at spille sådan 3 runder, så det var meget sparsomt, hvad det lige blev til. Men der skal ikke så meget lige nu. Jeg er ikke kommet over, kan ikke komme over at træne rigtig, spille noget som helst, så det er bare helt slukket for det lige nu. Så det er selvfølgelig ærgerligt, eftersom at, ja, jeg fik en fin start på sæsonen over. Så ja, sådan er det. Og Ida fylder 18 år her senere på måneden. Med hensyn til skole, prøv at fortælle lidt mere om, hvordan du
du får den del til at hænge sammen med din, med din bordtennistræning. Ja, jamen... Yes, Ida, skole. Ja, altså jeg går på Gefion med sådan en Copenhagen-linje, som gør, at vi ligesom har tid her tirsdag og torsdag morgen til at have morgentræning. Og bare sådan lidt mere fleksibilitet. Så det giver jo selvfølgelig mulighed for, at man lige har den ekstra tid, man skal bruge til at få træning og skole til at hænge sammen. Selvom det godt kan være lidt stramt nogle gange, men ja, man får det til at fungere, når man har lyst. Og AC? Ja, altså jeg er også team på Copenhagen og har samme. De har noget morgentræning, vi er her med til. Jeg har morgentræning den vej, og så går jeg i team Danmark-klasse på Falken Nørgaard. Det er så en 4-årig FTX-klasse, som også giver en masse tid og en masse støtte, og man får nogle planlægningstimer i selve skolen også omkring Team Danmark, hjælper med det. Og så får man en god vejleder, som hjælper og planlægger, hvis man skal en måned til Spanien eller... Ja. Så det er sådan set en linje, du godt kan foreslå andre at gøre på den måde, 4-årig, når man vil satse på sin sport? Ja, og er det... hvis du er bange for at gå glip af noget, jamen, så kan du med forbundsstøttet træning eller turneringer, så får du ligesom du opsanger nogle timer, og så får du ligesom, eller kan du have nogle alene timer med en lærer efterfølgende. Nå, Pia, jeg skal ikke forstyrre meget længere, men jeg skal da også lige vide her, hvordan sikrer I jer, at I er på 100%, når der åbnes op igen? Jamen, kører den her morgentræning og kører noget fysisk, og forhåbentlig får holdt spilleglæden og lysten i top, selvom at der er den her nedlukning, tænker. Nu kan jeg jo ikke lade være at se, da jeg synes, for I to her, jeg synes, der mangler en træner. Hvordan er det med det? Jamen, altså, vores morgentræner, kone og kæreste, er desværre i risikogruppen, så det har ikke været muligt for ham at komme. Okay, så I lægger simpelthen selv et træningsprogram ud for dagen? Er det, hvad I fokuserer på hver især? Ja, altså, vi tager det bare lidt på dagen. Så nu er det kun sådan tredje træning her for mig under den her neddykning, så det er bare sådan en stille og rolig opstart. Så, Så I kan godt bevare gnisten? Det synes jeg. Jeg er rimelig god til at træne sammen. Begge to et stort konkurrencegame, så det er altså sjovt at være lokal i der og spille. Er I i kontakt på de sociale medier med konkurrenterne, havde jeg sagt, og kammeraterne ude omkring? Ja, jeg er selv både i Danmark i forhold til mine klubkammerater i Jylland, men også i Sverige er jeg også i nær kontakt med mine holdkammerater der også. Og tag det sidst her. Hvad glæder I jer mest til, når der åbnes op igen, Ida? Normal træning. Se alle mennesker igen. Kampe. Udenlandske turneringer. Det hele. Og Asien? Ja, udenlandske. Stævner, kampe, turneringer, træningslejre. Og kunne rigtig se dem, man savner, og dem, man har kontakt med over sociale medier. Man kunne se dem på tæt hold. Ja, og så en masse fed træning igen. Godt. Tak skal I have.